nu ankommet til Østergro, hvor vi har planlagt at interviewe Christian Skarup, som er en af grundlæggerne bag projektet. Vi vil blandt andet finde ud af, hvordan fremtiden ser ud for projektet, og om hvorvidt folk gider deltage eller ej. Østergro er et bylandbrug på Østerbro, Æbeløgade 4, og vi dyrker grøntsager heroppe på taget. Vi har 16 medlemmer, og vi har drevet det her som et CSA, et Community Supported Agriculture. Man kan få lov til at være med ved at skrive os en mail eller kontakte os inde på vores Facebook-side. Vi har oplevet en enorm stor interesse. Første gang vi inviterede folk herop til, og da jorden blev lagt herop, så skulle de lægges i sådan nogle lange bede. Det var første gang, vi ligesom inviterede lokalbefolkningen ind, og der kom jo 70 mennesker den første dag og 50 den næste. Så der har virkelig været stor opbakning, og også fra kommunen generelt. Der er stor opbakning og interesse inden for projektet Østergro. Men hvad er det egentlig, der gør, at man som frivillig vil deltage i sådan et projekt? Der er jo nok forskellige hensyn, men vi har i hvert fald frivillige, som får noget ud af sådan rent psykisk at komme herop. Der er jo lavet masser af forskning på, hvad det vil sige at få fingrene i jorden og lave noget fysisk med havepleje og så videre. Det er der en gavnlig effekt af, at man kommer ud i den friske luft, og man får lavet noget, og man laver noget fysisk, og man kan se resultatet af det. Så der har vi i hvert fald nogle frivillige, som får en stor glæde ud af og ligesom at være med til at hive de her grøntsager op, og også så og plante og så videre. Hvad skete der på Østergro? Der kom vi op på det her tag på Østergro, hvor der var sådan nogle minimarker, hvor bier og høns, hvor vi gik lidt rundt og hørte om de forskellige ting, og hvad han mente om det, og hvorfor han havde valgt at gøre det på den her måde i forhold til tagtomaten. Lidt med en alternativ måde, hvor Østergro det er mere sådan professionelt på en eller anden måde. Planerne er for fremtiden at selvfølgelig have det her tag som udgangspunkt, som sådan en slags base, og så vil vi gerne have dyrket nogle flere økologiske grøntsager. Vi arbejder meget for lokal mad, så hvis vi kunne få igangsat et økologisk landbrug uden for København, så vil vi kunne få flere medlemmer, og det vil vi jo rigtig gerne være med til at støtte op om. Selvom at Østergro er et forholdsvis nyt projekt, har det allerede inspireret os her på KG til at få det nye grønne klasselokale, som er under opbygning.